Lige om lidt så starter Elle Style Awards 2014. Gæsterne er så småt begyndt at ankomme her bag mig. Jeg er rigtig spændt, og jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg håber, at aftenen slutter med en masse glade vindere. I aften har jeg en Stella McCartney-kjole på. I dag har jeg Jesper Høvring på. Ham har jeg ofte på, når jeg skal til store gallearrangementer. Og nogle fine sløjferinge fra Milou. Jeg elsker dansk mode. Det er meget sådan præcist, meget skarpt, og så alligevel er der en del legesyge i det, som jeg personligt rigtig godt kan lide. Jeg har fået lov til at skrue op og repræsentere en pris, så jeg skal måske også genkysse lidt med årets smukkeste model. Så det glæder jeg mig også lidt til. Style Awards er Danmarks officielle modeprisfest, hvor vi hylder branchens allerdygtigste. Jeg har designet statuetterne til Elle Award. De er med sølvblade, håndgraveret og lavet i Danmark. Vi har brugt mere end et år på at få alt til at klappe, så jeg er rigtig spændt på, hvad aftenen kommer til at bringe. Årets model er Caroline Brask Nielsen. Damien Ravn. Signe Ginsborg. Elle Style Awards 2014 er nu ved at være slut. Vi er ved at pakke ned her i koncertsalen ovenpå en magisk og fuldstændig eventyrlig aften med en masse glade vindere. Vi ses i 2015. Tusind tak for i aften!